så skal det handle om den her mobbedreng af en tobindsroman. Du kan alt er titlen på Christian Jungersens nye bog, som har været 7 år undervejs og udkommer 9 år efter hans seneste udgivelse. Jungersen debuterede i 1999 med romanen Krat og har siden udgivet Undtagelsen i 2004 og Du forsvinder i 2012. I de lange perioder mellem udgivelserne er Jungersen kendt for at gå dybt i sin research. I Du forsvinder undersøger han, hvad der sker, når man ændrer personlighed efter en hjernesvulst. Og i Undtagelsen udforsker Jungersen ondskabens væsen. Her et klip fra traileren, da fortællingen kom som spillefilm sidste år. Altså, man kan fortrænge, at man gør ting, hvis man er bange nok. Gunnar. It is therefore my privilege and joy to bring you death. I ikke meget ret. Vi dør. Hun har skrevet os trusselsmails. Og indtil videre er der ikke noget, der tyder på en forbrydelse. Du kan blive undtagelsen for reglen. Men selvfølgelig er det ikke dig. Du har din frie vilje. Jeg prøver bare at forstå det. I Du kan alt, som udkommer på fredag, følger vi Per Berg på 48. Han er blevet skilt fra konen og kørt fast i jobbet som kommunikationschef i Albertslund Kommune. Men midt i midtlivskrisen genopfinder han sig selv som terapeut med speciale i mindfulness og åndedrætstræning. Og med brugudgivelser med titler som Når nu penge ikke er lykken, hvad så? Og Børnene er flyttet, du kan gøre alt. Og så begynder ellers en vild historie om en mand, der endelig tror på, at vi ikke kun har ét liv, men kan vælge at starte forfra, til vi dør. Ja, med det, velkommen til dig, Christian Jungersen, og tillykke med dobbeltromanen. Jo, tak. Nu sagde jeg lidt om din hovedperson, Per. Hvordan vil du introducere ham? Jamen, jeg synes, du gør det godt. Altså, det ydre er sådan der, men derudover er han en person, som er mere flyvsk og flygtig, end man måske er vant til at se i romaner. Man kan sige, traditionelt, hvis du vil lave en spændingsroman med fremdrift og page-turner, så har du meget klart definerede personer og nogle klart definerede plot, som man er spændt. Her er en flyvsk mand. Og i løbet af bogen bliver han mere og mere flyvsk og udflydende i sin identitet. Og det har været spændende for mig at kombinere nogle af de der mere finlitterære træk med en bog med page-turner drive. Ja, han når faktisk i løbet af den roman at leve mange forskellige liv og med mere drøn på end mange af os andre. Altså udgangspunktet, som du siger, det er jo meget sådan næsten socialrealistisk, en mand i en midtvejskrise, ikke? Men vi kommer altså tilbage lige til Brasilien og Italien og Frankrig, og der er sex og vold og mor, og der er totalt gang i den. Og folk oplever den meget forskelligt, fordi der sker så meget, og fordi man kæfter sig for forskellige ting. Men det genkommende er, at folk siger, hold da op efter 10 sider, så bliver man ligesom overrasket igen og igen. Ja, vi skal tale om både det her med at lægge sin tilværelse om midt i livet, om nogle af de der tendens, der er i vores tid til, at vi bruger terapeutiske værktøjer til at komme videre fra kriser og problemer. Og så er der jo det her spørgsmål om identitet, og noget, man kan vælge til og fra. Ja. Men allerførst vil jeg bede dig om at læse et lille uddrag fra bogen. Det er en situation, hvor Per videocoacher en klient. Værsgo. Ja. Næste formiddag videocoacher jeg en klient i Danmark, hvor det allerede er eftermiddag. Og jeg kan se, det er gråvejr uden for hans vindue. Jeg føler ikke, at jeg er gammel, siger han. Han hedder Ronny og er shippingmand. Jeg er ikke klar til den tredje alder. Nej, selvfølgelig, svarer jeg. For dig er der langt til den tredje alder. Du er den 2½ alder. Den 2½? Er det et udtryk, du selv har opfundet? Ja, det er det. Og det er både du og jeg. 2½, ligesom den der perron i Harry Potter. Præcis. Helt ligesom perron 9¾ i Harry Potter-bøgerne. Det er der, hvor magien begynder. Forhåbentlig har du 25 gode år foran dig, og det kan blive det vildeste og sjoveste og mest lærerige år, hvis du har mod til at gribe det. Ronny lyder skeptisk. Det er en tit ved de ting, jeg siger, og det kan jeg godt lide. Det gør mere spændende at arbejde med. Han siger, skal du nu til at sige 50 er det nye 40, for det orker jeg ikke at høre på. Nej, det er noget helt andet, jeg siger. Jeg siger, 50 er ikke det nye 40, 50 er det nye 18. Hvis vi er heldige med vores helbred, så har vi lige så mange gode år foran os, som vi har bag os med børn boende hjemme. Vi kan tage en ny uddannelse, nå at få en ny karriere, flytte, møde nye venner, ændre alt muligt. Men hvad vil vi ændre? Og tør vi? Det er derfor 2½ livet er det nye 18. Vi er sat fri fra de regler, der var nødvendige i en familie. Måske er vi ulykkelige, sådan som 18-årige tit er, og måske er vi bange. Men ligesom da vi var 18, så skal vi igennem en livskrise, hvis vi vil gribe livet. Vi skal blive bange en gang til, og vi skal igen finde ud af, hvem vi er. Tak skal du have.
der er nok mange, der kender det her måske lidt fortærsket udtryk, den tredje alder, som ja, ja, man bevæger sig fra arbejdslivet over i sin pensionisttilværelse. Man er ikke helt nedslidt, og man har stadig nogle gode år tilbage. Ja. Så kommer du og din hovedperson Per her nu med 2,5. Hvordan fandt du på det? Altså, jeg bor på Malta, hvor jeg flyttede til, og hvor at jeg... nogen synes, det er pinligt, men jeg hænger faktisk ikke så meget ud med Maltese. Det hænger mest ud med folk fra hele verden, som har flyttet til. Og hele Middelhavskystområdet er jo nok Italien og Frankrig, så er fuld af mennesker, som kommer, som har en drøm om at starte på en frisk i nyt land. Og det betyder, at jeg møder der folk, der har været revisorer i Manchester, og nu er kunstfotografer, eller folk, der har tidligere været sælgere i en medicinalkoncern i Ruhrdistriktet, nu naturvejleder, eller tidligere har på en bank, og nu har en tapasrestaurant. De forsøger at genopfinde sig selv. Få nye venner, få nyt land, og det er bare dybt fascinerende at være det sted, hvor man ser mennesker, som vi i Danmark vil sige nu, de har været 40, de vil sikkert være på nogen samme måde, når de er 60. Nej, det er helt anderledes, og mange af dem er virkelig glade og siger, de har aldrig haft det så godt i deres liv. Det har været en inspiration, og bogen foregår ikke på Malta, det har ikke noget med det at gøre, men den der energi af, at alt kan lade sig gøre, og at verden er åben, har jeg prøvet at lægge ind i bogen. Og Per, han sidder jo der med Ronny og prøver at pirke til nogle konventioner om alder og karriere. Hvad er det, han gerne vil ruske op i? Jamen, det er jo en helt ny situation, sådan helt historisk, at vi har så mange år efter børnene er flyttet hjemmefra. I gamle dage var der ikke det, da børnene flyttede, og så gik der, så blev man, måske døde man ikke, men så blev man syg og træt og så videre. Nu kan vi jo få opereret alle vores led og få, altså, og det vil sige, at vi har faktisk, som Per siger i bogen, har vi altså faktisk i årtier, som ikke rigtig har nogen historie for, hvordan skal det her 30 år i vores liv egentlig bruges? Altså, og som på nogen måde kan minde om den tilværelse, der åbnede sig, når man var 18 år i gamle dage. Det er jo det, der ligger i Pers argumentation. Jeg har begrebet af de 2,5 år, og de 2,5 årene, men en nær ligesom konkurrent til det var at tale om sabbatårtiet. Du ved, ligesom at unge mennesker kan tage et sabbatår, hvor de rejser rundt, de er mere globale, de prøver alt muligt, de får en ny kæreste, ting sker, og det er vildere, så kan man også have et sabbatårti faktisk, når man er der 50. Du selv er 59, og siger jo som sagt, at vi behøver ikke at forblive den samme fra vi er 40 til vi er 60. Det er i hvert fald Pers filosofi. Hvor meget af den køber du selv? Det er et rigtig godt spørgsmål, og jeg vælger ikke at svare. Fordi bogen er jo ligesom en Rorschach-test, kan man sige. Ikke de der blikklatter, psykologer giver folk. Hvad ser du her? Og hvis jeg opfinderen kommer og siger, at det er altså en elefant og fire roser, så ødelægger man ligesom til lidt testen. Det er ikke en fagbog, det er en roman. Man kan læse den på alle mulige måder, man kan se alle mulige veje, man kan se måske noget af sig selv. Men den er så, den er på 750, den peger så mange retninger, så den er egentlig lidt afslørende for, hvem der læser den. Så jeg siger ikke noget. Men du har i hvert fald venner og bekendte på Malta, som lever efter Pers medicin. Jeg har set folk gøre det her. Jeg siger ikke, at alle skal gøre det. Der er nogen, som, hvor det ikke det, de har lyst til, det er ikke det, de vil med deres liv. Det er helt fint. Men jeg synes, at vi ligesom har nogle bokse, vi sætter os selv i. Og jeg tror, mange mennesker ville have godt af at prøve at overveje, hvad ville der egentlig ske, hvis at jeg flyttede til en anden landsdel i Danmark, hvis man ikke og måske åbnede en restaurant eller et eller andet, bare noget helt andet. Hvad ville der egentlig ske? Jeg siger ikke, folk skal gøre det. Og det Per gør, det er jo altså at satse på at blive terapeut. Han er sådan en lidt kommunikationschef, ligesom så mange andre. Han er super god til det her. Han er ligesom bedre end rigtig mange andre til at genopfinde sig selv. Ja, ja, og han bliver så dygtig til åndedrætsøvelser, som han hjælper kriminelle med at styre deres vrede med torturoffer og alle mulige andre klienter. Der var også Ronny, som vi lige nævnte. Han personificerer jo på mange måder den der strømning, at man søger selvhjælpsmetodikker til at komme videre i livet. Hvad er det, der har interesseret dig ved den her form for selvhjælpsmetoder, terapi og så videre. Du har oven i købet som lille sidevinkel på det her uddannet til hypnoterapeut i din research til at beskrive Pers tilværelse som terapeut. Det er så ikke lige hypnose, han arbejder på, men du har dog fordybet dig så meget i emnet. Ja. Hvad er det fascinerende, synes du? Nu bliver jeg helt forvirret med hypnoterapeuten. Kan du lige sige starten? Ja, hvad er det, der fascinerer dig ved hele den her terapeutiske industri, som jo fylder rigtig meget? Nogen kalder det selvhjælpsindustri. Mange bruger teknikker som meditation. Jeg havde fra start en fornemmelse af, at vores samfund er skruet sammen på en måde, som ikke nødvendigvis gør os lykkelige. Vi producerer alt muligt, men det er som om, at vi har ikke rigtig... Der er nogle ting, vi har misset. Og jeg tænkte, det kunne jeg måske bruge som udgangspunkt for en roman. Og så gik jeg og rode med det, og så finder jeg hurtigt ud af, at det er faktisk ret hurtigt at kommunikere nogle ting omkring, hvad det er,
der gør folk lykkelige, hvor det er galt. Men folk gør det ikke. Folk vil nogle andre ting. Der sker nogle andre ting. Og de psykologiske dynamikker i det, det er der, hvor det egentlig interessant er. Og så begynder jeg på den måde at fordybe mig i universet, ikke? Og læse bøger om det, og tage på kurser og alt det der. Og selv, som du selv siger, uddanne mig også til terapeut. Det er jo sådan, jeg gør. Det er jo min metode i og for sig, ikke? Altså, jeg har kriminelle i bogen, hvis jeg lige må sige. Det er lidt sidespring til det spørgsmål. Men der er jo altså kriminelle i bogen. Og vi ser alle sammen kriminelle på tv hele tiden. Og man kunne bare tage en kliché-kriminel, og så kunne jeg også have skrevet bogen på hurtigere end 7 år. Men jeg tænker, det ved jeg ikke. Jeg skal ud over det. Så jeg har selv været rendt rundt i fængsler, talt med kriminelle, talt med vogtere og med læger. Og jeg er selv faktisk på kursus i voldsforebyggelse. Jeg har siddet i et fængsel sammen med voldsmænd og blevet trænet i, sådan undgår du at blive voldelig igen. Jeg har været på andre kurser, hvor jeg har været sammen med narkomaner. Sådan slipper du stofferne. Fuldstændig lige med alle andre. Så vores skuespillere taler om method acting, så er det en form for method writing, hvor du i virkeligheden fordyber dig i den psykologi, som dine hovedpersoner er en del af. Fuldstændig. Altså folk hæfter sig meget ved, tror jeg kun gør det for at få fakta rigtigt, men sådan er det ikke. Fakta er en lille, lille del af bogen. Det er for at komme ind og om bag klichéerne, at jeg forsøger at gøre det. I forhold til det her med det terapeutiske, altså jeg nævnte nogle af titlerne på Pers bøger, det er sådan noget med, børnene er flyttet, du kan gøre alt, og penge er ikke lykken, hvad så? Og der er også en, der hedder spørgsmål og svar på lykken, og af samme grund bliver han kendt som forfatter på et tidspunkt, hvor han bliver kendt i offentligheden i bogen som Lykke-Per. Det har måske sådan for nogen, i nogen siger sådan lidt komisk sker det her, men faktum er jo, at der er en kæmpe efterspørgsel efter den slags, og du sagde lidt om det, men hvad er det for en uforløsthed i det moderne liv, som terapi og den type bøger taler ind i? Der er rigtig mange mennesker, som gerne vil starte forfra. Der er rigtig mange mennesker, som er frustrerede over deres liv, og lykkelige over deres liv, og ønsker, de kunne få en chance til. Og de har da virkelig brug for det. Nu, når du nævner ham også, så er vi jo vant til, at vi taler om coaching og mindfulness og ting. Så det skal der gøres grin med, ikke? Det er noget fis, det skal der gøres grin med. Det er ikke der, jeg er med den her bog. Jeg synes, det er en fuldstændig reel ting, at man tænker, hvordan kan det her gøre anderledes? Mit liv gør os anderledes, hvordan kan jeg forsøge at tage noget hjælp for at rette op på nogle ting? Hvis man er en lille smule utilfreds, man måske også lave det hele helt om. Det, der er behov for, det er at tage hatten af, for folk gør. Det er ikke noget, jeg håner. Og hvis vi så springer tilbage til handlingen og til Per, så tager han den jo, som du allerede har sagt, til ekstremer. Og jeg skal bede dig om at læse en lille bid mere. Per er i Brasilien på et tidspunkt og begynder at fantasere om at starte forfra endnu en gang i sit liv. Og så kommer der en tankerække, jeg vil bede dig om at læse op. Det, jeg har lyst til at sige, er, at ønsket om at skifte identitet er som ønsket om at skifte stilling, når man har sex. Det er ikke, fordi der egentlig er noget galt med den stilling, man er i. Det er bare, fordi man kan. Man vil prøve på flere måder. Livet er som at have sex med hele verden, har jeg lyst til at sige. Jeg vil se så meget af verden, som jeg kan. Jeg vil tage den, jeg vil penetrere den, jeg vil opleve den på alle måder i alle huller. Jeg vil tage verden, mens jeg er Per, og jeg vil også tage den, mens jeg er mænd af alle nationaliteter og etniciteter. Og jeg vil ikke kun tage den, mens jeg er mænd. Jeg vil gennemknippe verden, mens jeg er mennesker af hvert muligt køn. Jeg vil være cis-kvinde, jeg vil være trans-kvinde, jeg vil være hermafrodit eller ikke-binær, jeg vil være født kvinde og nu opereret til at blive mand. Jeg vil være alt. Og jeg vil se verden med alle disse forskellige øjne. Og det er ikke bare at se én verden. Jeg vil se tusinde verdener, og jeg vil gøre lagnet og hele madrassen så våd, mens jeg gennemknipper livet, og mens livet gennemknipper mig med sin kæmpe verdenshalspik. Vi skal nå alt verden af mig, før jeg dør. Jeg går til at begære. Ja, det taler jo i høj grad for sig selv. Det er en af de mest udpenslende beskrivelser af det her, den her drift, kan vi vil sige, i forlængelse af det, du læste, Pierre har, for at få det hele med. Nogle tænker måske, at det rappler for ham, og jeg ved ikke, om det er der, vi er i bogen, eller om det er en energi, du mener findes i mange af os. Det der. Nu, det med at rappler for ham, det er der mange, der tænker, og det er jo det, der er fascinerende. Jeg har jo ikke skrevet en fagbog, jeg har skrevet en roman, som man kan læse på mange måder. Og hvad er det for en energi? Og folk kan læse Per på enormt mange måder. Og der er nogen, der synes, at det totalt rappler for ham, og der er nogen, der synes, han er super fed, og der er nogen, der synes, han er uhyggelig, og der er nogen, der synes, man kan være tryg sammen med ham. Folk ser så mange ting i ham, og det er jeg jo glad for. Hvad er det for en energi, du prøver at indkapsle det der? Ja, det er jo, en passage, jeg ved, du er glad for i bogen. Det er sådan en, det er jo giver sig selv, det er livssult, men er livssult, er det egentlig dødsangst? Det kan man jo så spørge om, men det er i hvert fald en følelse af, det her er snudt lige om lidt, hvad jeg skal have. Nej, nu ved jeg, hvad jeg skal sige, det er FOMO, det er Fear of Missing Out.
Det plejer man måske at tale mere om i sådan en digitale sammenhæng, men det er det, det er. Det er simpelthen, det er derude. Jeg skal have det. Det er følelsen. Han vil gerne spise af livet med den store gode CG, skal man sige. Så det er jo også en følelse, en viden om, at vi påvirker vores omgivelser. Hvis du og jeg går til en eller anden sammenhæng et sted, så reagerer folk på os, og hvis vi ankommer som en trans kvinde eller noget andet, så reagerer folk på en anden måde, vi oplever verden på en anden måde. Det er jo sikkert sandt nok. I sådan den samme del af bogen, som du lige læste op fra, der siger Per, at han hader identitetens fængsel, og at identitet dræber alt det bedste ved livet. Ja, og det er forkalkning, der sætter sig i blodårene. Hvad mener han med det? Altså, han er all in på at skifte sig selv ud og være åben. Og han forholder sig også til sådan nogle asiatiske idéer om, hvad identitet er, som jeg også læste lidt om, da jeg gik i gang med bogen. Altså en mere flydende forståelse af, hvad en identitet er, og vi ikke nødvendigvis er den samme gennem hele livet, men vi er afhængige af ting, der påvirker os undervejs. Og sådan ser han på det, og han føler, at folk af angst låser sig fast i en speciel position, og dermed forhindrer sig selv i at leve det liv, de kunne have levet. Og det er trist, og det vil han gerne gøre noget ved med sine bøger. Og nu talte vi om, at Per i kraft af de bøger, han skriver i romanen, bliver kendt også som Lykke-Per, ligesom titlen på hende på Toppidans roman. Det er jo en anden ung mand, der drømmer store drømme og gør op med konventioner. Ja, nøjens, det du siger, er lige præcis ung. Ikke? Altså, at mange af de her bøger, som vi er vant til, hvor du har en person, som bliver dannet og udvikler sig og når frem til et mål, de slipper folk, når de er 40 eller noget af den stil. At der er rigtig mange af dem, man føler dem måske som børn og som unge, og så hvem skal de have som kæreste? Og så man kan også bare egentlig se komedieserier på tv, kommer i tanke om. Du følger nogle mennesker, så er det enormt vis alder, så er det uinteressante, så antager man, de har fundet deres færdige stadium, og bliver på den her måde stort set indtil det syge og dør. Lykke-Per Pontoppidans Lykke-Per, er det en bog, du har været inspireret af, og til at komme med dit bud på en moderne dannelses- og udviklingsroman? Ja, nu er det lang tid siden, jeg har læst den, så jeg skal passe lidt på at gå for meget detaljer, men jeg er dybt imponeret af den bog, og men med den forskel, at her er det altså en udviklingsroman, der begynder, når man er 50. Ja, og det er jo en vigtig forskel, fordi Lykke-Per i en alder 50, der begynder han jo at netop miste illusionerne, og jeg skal ikke afsløre, hvad der sker med din hovedperson, men jeg vil godt runde det der med identitet som noget, man konstant kan skifte ud. Det fremgår jo af bogen, at der er andre mennesker, der har væsentligt sværere ved det. Der er de kriminelle, du lige nævnte, som er dybt determineret af en løbebane med vold og stofmisbrug. Der er også i hans familie, han bliver kæreste med en iraner, som er ud af en familie med politisk flygtning. Mange af dem har været udsat for tortur og er traumatiseret i det hele taget af deres fortid. Det kan ikke slippe det. Der er forskellige positioner i bogen, ikke? Nej, og spørgsmålet er, om de i højere grad så er linket til en bestemt del af deres livshistorie. Jamen, det er eller det om de det også det kan genopfinde sig. Og det er også forskelligt. Det er det jo. De hænger jo fast, og nogen af dem vil give hvad som helst for at få et andet liv. Men kan og nogen... Det er sjovt. Du har sådan en dejlig journalistisk måde at spørge på, hvor I meget ligesom... man har en vinkel, og der er et svar, og man skal gå efter det. Jeg kommer et andet sted fra, hvor jeg ved, at hvis der er et enkelt svar, og man kan svare på det i et tv-program, så har man skrevet en dårlig bog. Så jeg er mere famlende og søgende med det, men nogen kan, nogen kan ikke. Og jeg følger nogle menneskeskæbner. Og det kan man sige, du har talt lidt om undervejs, da vi spurgte her før, hvad må du egentlig plotspoile med? Men der er jo folk, der ændrer sig ret radikalt til sidst, og der er folk, der ikke kan ændre sig. Der er også nogle ting omkring personudviklingen, som er en overraskelse. Ikke kun hvem, der har begået mord. Det her med at kunne alt, vi kan alt, det er jo sådan en forestilling, som blandt andet psykologen Svend Brinkmann er gået i rette med i den offentlige debat. Han er måske en af de største kritikere af det, jeg før kaldte selvhjælpsindustrien. Hans seneste bog handler om, hvordan vores tilværelse med et sådan lidt gammeldags ord i høj grad er, skæbne bestemt. Lad os lige se et klip fra, da han var i det der. Vi fødes et bestemt sted af nogle bestemte forældre. Vi lærer et bestemt sprog, vokser op og tilegner os nogle værdier og holdninger osv. Og intet af det har vi valgt. Så når vi bliver voksne i et frit samfund, så kan vi selvfølgelig påvirke og forme vores skæbne i en vis grad. Men der er bare så meget, vi ikke har valgt. Der er rigtig meget, der ikke er op til os. Og vi er nok det første samfund, og hvem er så vi? Jamen det er den vestlige kultur her i de seneste måske 50 år, godt og vel, der har forladt den her idé om skæbnen.
Brinkmanns stemme her. Per tror jo ikke tilsyneladende på skæbnen. Ja, men der, man vil være idiot, hvis ikke man giver ham ret i, at vi er formet af vores opvækst, og vi er formet af de oplevelser, vi har, de hænger ved i os. Men det er et spørgsmål, hvor meget vi skal sige, sådan er det, så kan jeg overhovedet ikke vride mig i det her panser. Hvor meget man skal sige, jeg vil faktisk prøve at gøre noget andet. Og hvis jeg lige må lave en lille litterær ting også på det, en ikke fagbogsting, så er det jo også noget med bogens struktur at gøre. Du siger, at den starter forfra igen og igen. Normalt, når man skriver en roman, så lancerer man et problem. Der er måske en person, som har et problem med sin far, for eksempel. Og så sidst i bogen, så er der en løsning eller ikke en løsning. Det er en udvikling, vi elsker det, vi kan lide det, det er en enhed. Men i den her bog prøver jeg på, er jo nødt til at gøre noget andet, fordi personen skal hænge sammen med mit tema, og strukturen skal hænge sammen med mit tema. Og det vil sige, at her er jeg jo nødt til at have en måde, at der lanceres nogle problemer først, og nogle andre løsninger, nogle andre problemer til sidst, uden at blive skuffet som læser. Og det er en udfordring at få den struktur til at gå op. Det her med at have muligheden for at genopfinde sig selv, du siger historisk set, at det er noget nyt, blandt andet fordi vi lever længere, vi er mere raske i en høj alder. Nogle vil sige, at det er en kæmpe gave, men det kan jo også være et pres konstant, at der står en dør klemt til en anden tilværelse. Ja. Hvad gør det i vores moderne liv, at det er sådan? Er det en forbandelse, eller mere vist en frisættelse? Kan du sige, hvor du ligger? Jeg kan ikke sige, hvor jeg selv ligger, men det er jo fuldstændig ret i dig, at begge ting ligger i det, og mange folk føler sig presset, og måske nok især helt unge, der får at vide, faktisk du kan alt. Når man er 18 og ved, du kan alt, det er et pres, der er svært at bære, ikke? Så man kan have så meget af den illusion om, at man kan blive alt, at det er en knugen og deprimerende. Men man kan også gå i den anden grøft og være så efterhånden med årene, en del 50-årige, have så meget låst fast, at jeg er den her, som har de her problemer, og jeg måske har talt med en terapeut om det, der kan ikke gøres noget ved det, og jeg har de her relationer, og jeg er den, som folk på arbejde siger, altid siger min mening, eller jeg er den, som folk synes er lidt underkudet. Og det er muligt nogle gange at hallo noget andet. Og det er jo et frihedsbudskab, samtidig med, at det måske er lidt uforglædigt. Det er en god måde at gå ud af den her snak på. Tillykke med, at du efter 9 år har endnu en gang genopfundet dig selv som forfatter. Tak. Ja, med den her snak om at kunne alt, runder vi deadline af for i aften. Gensyn i morgen, og tak for nu.